Daniel Meyer, Sabotage, in the Orchestra, Herbert Schüller, det er dejligt, at der er kommet så mange mennesker i forhold til først på formiddagen. Var kun 2-3-4 stykker. Men jeg vil have, at I hører, er I klar til musik? Ja, der er ikke ret mange på Sjøen, vel? Er I klar til musik? Okay, det gør den. Det næste band, de kommer landvejs fra, og fra Sjøen og på Sjælland. Og de har været med i Melodi Grand Prix før. Giv historien til fra Roskilde, Candy Floss! Kuglerne til! Thank you! Og vi starter med en Melodi Grand Prix-sang, der hedder Venner. Yes! Hey. Way, I do.
det handler om en fisk. Jeg kan lide dig.
er skæv, og den peger op i himlen. Ja, og jeg kommer ikke væk fra den sofa. Nu skal vi have en sang, der hedder Magneter. Jeg ikke kan forstå. I mig er åbnet, og dig er glad.
skal I have. Tak. Skal vi lige have Søren Hansen ned? Yep. Fordi nu skal Søren synge sang for os, mine damer og herrer. Giv lige en stor hånd på trommer. Søren Hansen, giv ham en kæmpe hånd. Må du ikke falde, Søren? Men Søren, det går jo ikke, så vi har nogen trommeslager. Nej, men jeg har en i baghånden. Du har har du en trommeslager i baghånden? Det har jeg faktisk. Nå, jeg har været så heldig, jeg var lånet en fra Candice. Men der var her! Frank Pyrsen! Tak, ej, hvor dejligt. Nej! Tror du, han kender du den næste sang? Nej, han kender den ikke. Men det er lige meget. Bare følg mig, Frank. Ja, det gør. Der er ikke trommer på i starten, der synger han solo så. Ja. Hvad er det, du vil synge for os, så? Hvad? Hvad er det, du vil synge for os? Jeg skal synge en godnatsang, fordi det er så mørkt derude. Tak for i aften, mine damer. Tak for i aften. Er det godt? Tak for i aften. Kom godt hjem og sov godt, alle sammen. Godnat. Ja, vi venter lidt mere at sove, men når nu man engang ligger i sit telt i aften, så kan man jo ligge og huske på Søren Hansen og sunget for os her, mine damer. Ja. Okay, så. Samme tider er det eneste måde, jeg kan komme videre. Jeg tænker på i går, så jeg ligger i min drømme bare bo, mens jeg venter på at komme hjem igen. Så godnat, Malaga, godnat, København. Mine længsler spilles hus, som godt hvis I kan, i enkeltes by, at lukke op mine øjne i Aarhus. Så måske et kændslag på trommer eller? Og jeg husker, hvad en kvinde og hvad en flør, og hvad en fusker. Jeg mødte på min vej, brændte broer. Du går op i silhuet, mens jeg venter for at komme hjem igen. Må jeg høre det her? Så godnat, Malaga. Ja! Godnat, København. Mine længsler svindes ud. Vi kan igen! Så godt, hvis I kan. Ja, jo! Jeg lukker mine egne i Aarhus. Ja. Se, jeg har vores, jeg skal garantere banen her. Jeg skal starte med dejlige piger her først. Vi kommer her. Giv en kæmpe hånd til Camilla Markussen. Og det er første gang, Camilla har været her på Sønderen med den store scene. Ved siden af Camilla og har vi en, der også for første gang har været her på den store scene. Vi kommer her. Christine Friisbak. Og så går vi over til de dybe, dybe stemmer. Nej, jeg har også med. Mine damer og herrer, ved siden af Christine, der har vi Søren Benjamin Jensen. Søren Benjamin Jensen. Og så har vi herovre på klaveret kampagnemesterne over alle kamelpisserne. Mine damer og herrer, Claus Alger. Og ikke mindst herren her på trommerne. Han har været med til vores handyfestival sidste år, men han kommer også i år og spiller på trommerne for en meget kendt band, der hedder hvad? Handy. Hvad siger I? Hvad hedder det band? Ej, I kan tage meget højere. Hvad hedder det band? Tak skal I have. Det er selvfølgelig rigtigt, ja. Hans navn er Frank Pyrsen, vi nævner jer. Frank Pyrsen! Yes. Ja, jeg skal give en kæmpe hånd til Søren Christian Hansen! Og til sammen hedder vi Candy Floss. Nogle der lukke for at være en kæmester. Jeg sidder fred med det hele. Men sammen hver en
Godnat, København. Jeg lukker mine øjne. Yeah.
trommesolo. Skal han have en trommesolo, Søren? Okay. Tak for det gode vidt med.